Godt, velkommen til et nyt afsnit her med Olafs vilde eventyr. I det der eventyr her, der hvor vi slam sidst, der døde han desværre. Eller omkom, hvad vi nu skulle sige, men jeg beklager lidt også, at lyden forsvandt om bare de sidste 4 minutter, tror jeg, hvis det var inden for video, så igen, det beklager jeg super meget. Det skal heldigvis ikke ske igen i hvert fald, men der har bare været noget med mikrofonen, jeg ved ikke, hvad der skete. Når det er sagt, så har vi jo klaret missionen. Vi har taget hen til Gundabad og kigget nærmere. Det I ser om bagved her, det er en supply train, som jeg skal smide over hen til Iron Hills Quarry, eller hvad det hedder nu. Og så bagefter tager vi til Erebor. Er der flere ting? Ikke så meget, hvad jeg tror. Vi tager Yes, tænk. Vi skal bare lige have nakket dem her. Så jeg bare for at klare en anden mission her med de her ballade med jer. De går bare til den lige nu. Ej, hvor er det super. Super. Og som jeg kan se lige ud, der også kommer tilbage igen. Jeg har valgt at lige lukke spillet for at så starte op igen. Nu er det især ramt. Jeg kan så også se det mørkt udenfor, så hvis jeg skal ud og sejle, skal jeg så begynde over lidt det. Om det bliver til noget. Nu er ikke lyd for spiller nu her. Jeg snakker med dem. De er glade. Nice. Hold op, prøv at se, vi er 110. Jeg ved ikke, om vi er 110 på banen lige nu her. Men lige nu nakker vi bare dem her. Mandlig fucking taber. Jeg kan ikke fortsætte på den her måde. På et eller andet tidspunkt skal jeg jo ligesom lidt nummin der. Ja, de bliver omringet lige så stille. Ramme lige en friendly. Nu må være den sidste. Yeah, nak ham. Kill him! Kill them all! Ej, det var super. Ej, jeg havde det nogle gange, når jeg gør det for tidligt. Så den begyndte bare, at du havde tænkt dig at gøre nogle dumme ting. Nej, det har jeg ikke tænkt. Jo, altså det samme nummer igen. You can do it! Og ligesom lige så stille presse dem lidt til at gøre en eller anden dum fejl, som for eksempel angribe os, så vi kan skyde nogle burpile.
Det værste, de gør, det er at gå op derop, og så nakker sig så stille. Så George. George, for helvede mand, ja, så mister vi bare nogle rigtig gode bueskyder. Bueskyder. Hva? Folk, der skyder med bue og pil, okay? Kan vel ikke være så svært at sige det? Nej. Come on. Det er fandme svært, når man også en fucking dværg, ikke? Ja, så døde han også. Jeg kan også se, at vi har nogle flere bueskyder, end vi var før. Og de har knap så mange mennesker til fods. Så det er da en god ting. Hvad er det? Så var der nogen, der flygtede, tror jeg så. Jeg har tænkt lidt ved tanken omkring, at måske også begynde på den, det Ringes Herre-spil, der hedder The Fellowship of the Ring. Det er en mindre kendt, du ved, en mindre firma, der har lavet det. Jeg ved ikke helt, hvem, sådan, hvad det spillet hedder, som, eller det er løgn, jeg ved ikke godt, hvad det spillet hedder, men du ved, det er ikke ligesom et mærke, man hører så meget om. Jeg tror måske, enten er de blevet købt af nogle andre, eller så er det gået bankrot, eller bare nedlagt. Men jeg synes, det kunne være rigtig fedt at prøve at spille det, for det var egentlig en rigtig fedt spil, jeg godt lide. Jeg fik det til min fødselsdag. Jeg husker, det var første gang, det der Johanne, en af min mors medarbejdere, eller partner, købte en blazer til mig. Jeg havde altid drømt om at eje min egen blazer. Det var sådan helt fantastisk. Altså, det var for helt klart noget det mest fantastiske, jeg nogensinde har prøvet. Okay, nice. Det er ret fedt, vi mødte ham. Du er en task. My messenger is due to report our battle, blah blah blah. His trip has been so I want to at least make sure he will go. I trust you. Fint, you can count on me. Og vi kan lige hurtigt transportere os derhen. Og så lige nagt den der. Nå, der. Det var sådan lidt, hvor fjenden henne. Jeg er lidt træt i dag. Jeg har egentlig glad så meget i dag. Jeg har ringet til et sted, hvor jeg ikke har fået svar endnu. Forhåbentlig får jeg svar i morgen, for jeg lavede i hvert fald en, ja, en tekstbesked. Det sagde jeg også i en forrige video. Jeg tror sådan, jeg har lavet ansøgninger, og forhåbentlig skulle det være... Nu er den i hvert fald grøn, så jeg tænker vel, hvis den er grøn på hjemmesiden, så skal jeg ikke bekymre omkring, at de vil pludselig have en samtale med mig, og så diskutere, hvorvidt jeg egentlig har ret til de her kontantpenge, hvad fanden det nu hedder nu her. Så det satser jeg lidt på, at når den er grøn, så, det, så er der go. Så jeg skal nok lige tjekke min dansk metal her senere her, bare for at være sikker på, at lige den er okay. Hvad har jeg egentlig opgave? Deal with Travel Orcs. Moonwalk Party. Okay.
Jeg tænker, vi kan afslutte episoden med... Om vi kan starte med lige skaffe os nogle mennesker, så kan jeg høre. Så anyway, gik jeg jo bare det væk fra det, men det endte så skidt. Skal jeg huske gemme, jeg gider ikke lige pludselig skulle starte lort og forberede igen. Jeg er jo også lidt træt. Men jeg har bare spist også lidt junkfood her i dag, så det forklarer lidt. Lige den gruppe mennesker der. Det er en distraktion, de lige må klare med sig selv. Ja, det bliver lidt spændende at se omkring... jeg spørger, hvor mange episoder der går, for vi rent faktisk får nakket decideret infraction. I det her spil her. Jeg ved heller ikke, hvor meget vi skal ligesom snyde om nødvendigt for at ligesom fremrykke det så hurtigt, hurtigt vi kan egentlig. Det vil sige, transportere os meget hurtigere og det vil sådan... det er sådan nogle ting, jeg er lidt spændt på. Også fordi, igen, jeg ved ikke, hvor lang tid det her skal tage. Altså, jeg vil heller ikke have, at det skal være lang en serie som sådan, der kører uendelighed. Altså, der skal, jeg kan lige sige, at det skal ikke være 300 episoder. Det gider jeg ikke. Det er simpelthen for sindssygt. At folk gider at se 300 episoder noget af det her. Det synes jeg er tosset. Men mindre selvfølgelig, der var måske, hvis det skulle hovedet retfærdiggøre, så skulle der eddermem også meget mere redigeringsarbejde, og så skulle også meget mere dialog med seerne, og ja, spørget med mig og min seer på det tidspunkt, så kun på det tidspunkt er det lige i år, vil jeg så sige. Noget at sige, at jeg har klaret min opgave nu her. Ja. Godt. Vi fik aldrig ved ham, og så vil jeg sige tusind mange tak for at være med, og på gensyn her i en ny video her. Ses!